goddag. I Danmark er vores retsstat under pres. Det tror jeg faktisk ikke engang nærmest er en stramning at sige på den måde. Og det er ikke russiske soldater eller terrorister, der truer os. Det er simpelthen vores egne politikere og embedsfolk, der bliver mere og mere kreative i den måde, de laver regler på og omgås vores egen lovgivning. Og det bliver lidt teknisk i dag. Det er jeg ked af, men djævlen ligger i detaljen. Og alle de her jurister og politikere, de satser hele butikken på, at det er alt for kedeligt til, at du gider at høre om det. Men det er altså grundreglen i al politik. Jo kedeligere det er, jo vigtigere er det. Og en lille bitte djævel, der er begyndt at snige sig ind i dansk lovgivning, er et ord, der hedder procesrisiko. Og du må ikke falde i søvn. Du må ikke falde i søvn. Det er det, de satser på. De har kaldt det noget så kedeligt, så du falder i søvn, så ikke du kommer til at høre om det. Procesrisiko er groft sagt, at man laver lovgivning, som er så meget i konflikt med international lovgivning, EU-lovgivning, menneskerettighederne, at hvis man kører en sag, så vil den danske stat formentlig tabe sagen. Men så skriver man bare ind i loven procesrisiko, og så ved man godt, at den her lov, den er formentlig ulovlig. Men det tager jo så lang tid at finde ud af, og det kræver masser af ressourcer. Man gør det typisk i sådan noget, den nye datalogningslov, hvor man masselogger alle borgernes data. Den blev kendt ulovligt ifølge EU, så ændrer man lige et komma i den, skriver procesrisiko ind i den, så laver man loven igen. Man ved, det tager 4-5 år, før det kommer igennem EU-systemet, og så kan vi få lov til at køre den ulovlige lov så længe. Indtil da, man gør det også tit med udlændingepolitik, så kan man forhindre noget familiesammenføring, og de der dumme, fattige, ressourcesvage flygtninge, de har slet ikke ressourcer til at bekæmpe staten, og der, så kan man bare blive ved med at gøre det, så alt det ulovlige, og kæft for de er så dumme og fattige, og kæft for de dumme og fattige, ikke? Og så kører det bare derudad, ikke? Altså, det er bare sådan, det er sådan reglen er. Og hvis du skriver det ind i loven, skriver du, der er en procesrisiko her, så er der ikke noget galt. Så selv hvis den viser sig at være ulovlig senere, så siger du bare, jeg havde skrevet det jo. Vi havde skrevet det. Okay, så kan man bare det eller hvad? Så kan man bare 8 miles ud af den. Jamen, jeg havde sagt, at loven den nok ikke galt, så det gjorde den, indtil den ikke gjorde det længere. Kan jeg vide, om det ville virke egentlig, hvis jeg bare rigtig højt ud af min bil råbte, det her er nok ulovligt, mens jeg kørte over for rødt. Altså, det er ikke, fordi jeg ikke personligt kender til konceptet. Altså, jokes har jo procesrisiko. Altså, der jammer du jo og siger en masse ting, og så hvis ikke folk griner, så er du nar jo. Men så skal loven sgu da ikke være, for helvede. Altså, selv komikere går fucking på open mics og pusser på deres materiale, så procesrisikoen bliver så lille som muligt. Men åbenbart ikke i dansk lovgivning, bare man sådan lidt. Nå, jeg skriver bare ind i loven, at den nok ikke virker. Job done. Altså, kan vi ikke blive enige om, at hvis staten laver en lov, hvor ordet procesrisiko indgår, så den måske ikke gælder, så må det da også være valgfrit, om man vil følge den. Er det ikke det? Det kan da ikke passe, at du en retsstat kan blive straffet for en lov, som de ikke engang ved om er lovlig. Altså, alene konceptet er jo altså filosofisk absurd. Så de laver en lov, hvor de i loven skriver, at loven måske er ulovlig. Altså, er vi stensikre på, at de ikke har frigivet hassen inde på Slotsholm, uden at sige det til os andre? Altså, hvor fucking høj på din egen prutter skal du være for at sidde i et møde og sige, ulovlig lovgivning? Det kan vi sagtens, det er fint. Hvad skulle problemet være i det? Ej, jo, altså et helt særligt sted i helvede til den jurist i Justitsministeriet, der fandt på det her. Hvem er det? Det må vi jo kunne finde ud af. Ej, der må simpelthen være nogen, der kan gå baglæns ind og tjekke det. De har jo det der F1-arkiveringssystem inde i Justitsministeriet. Du kan finde ud af, hvem fuck var den første, der fandt på det der procesrisiko der. Jeg kalder frihedsbrevet og Zetland. Sæt i gang. Og prøv at i princippet, så kan jeg kan godt forstå ideen i, at nogle gange så har vi brug for at lave noget lovgivning super duper hurtigt, og vi kan ikke vente på alle mulige superduper langsomme retsinstanser ude i Europa. Totally get that. Men skal det være risikofrit? Altså bare fordi du kalder den på forhånd, det forstår jeg ikke. Så hvad? Så du kan bare lave en ulovlig lov, og så hvis det er ulovligt, så er du bare sådan lidt, så laver vi den bare om. Hvad? Altså det kan da ikke passe. Du er nødt til at få en fucking straf. Så må du da miste dit arbejde. Hvis du er en af de jurister, der har siddet og skrevet på en ulovlig lov, så mister du dit arbejde. Så kan du ikke være jurist, altså. Så må det sgu da være. Der er der nødt til at være en. Altså, jeg er med på hele det der, hey, vi skal gå til kanten af konventionerne. Det er fint, you do you. Men når du går på kanten af noget, så er der en risiko for, at du falder ud over skrænten, ned ad klippen og fucking dør jo. Mens du kan høre vores andre stå op på klippen, langt væk fra kanten over. Hvad fuck sagde vi, din store spade? I ugen, der kom,
der synes jeg, at du kan tænke over det her forslag, som jeg gerne vil advare imod, er meget voldsomt. Jeg vil gerne advare imod ekstreme idéer i det, der kommer. Jeg håber ikke, du tænker dårligt om mig, når du hører den her ekstreme idé. Men hvad med, at vi tog hele det der strafkontrolsystem, vi ligesom har bygget op omkring svage borgere, kontanthjælpsmodtagere, arbejdsløse, handicappede, tidligere straffede og sådan noget, og så overførte vi det system på jurister og embedsfolk og politikere. Kunne det ikke være en sjov idé? Nå, men det er da bare lidt spøjst, at hvis du er en helt almindelig mand, der begår noget helt almindeligt kriminelt, og du kommer i fængsel, så har du typisk også en stor gæld til det offentlige, fordi det er dig, der skal betale for sagsomkostningerne. Det er da bare lidt spøjst, at folk som Inger Støjberg ikke skal betale for prisen af den der rigsretssag. Altså, det kunne jo være, at hun havde opført sig lidt anderledes i hele det der system, hvis hun risikerede at komme til at skylde staten 30 millioner kroner. Kunne det være? Nå, men det er da bare spøjst, at vi kan trække folk i kontanthjælp, men vi kan ikke trække en embedsmand i Justitsministeriet i løn for at have lavet noget ulovligt. Det er da bare lidt underligt. Det kunne da bare, jeg tror, det havde en god præventiv effekt, hvis der bare begyndte at dukke SSP-medarbejdere op på de der folks børns skoler, og lige var sådan lidt, vi skal bare lige tjekke, at du ikke er på vej uden noget snavs, ligesom din far. Og deres familie må selvfølgelig ikke bo i offentlig boligejendom. Det siger sig selv, og det kommer på deres straffeattest, ikke? Ej, men Michael, nu synes jeg, du er lidt hård. Det kan jo være, at nogle af de her mennesker, de faktisk føler sig presset af chefer, eller politikere, eller departementschefer og sådan noget. Ja, det kan godt være. Ligesom, glemmer jeg her, bandemedlemmer for eksempel, kan være lidt presset af omstændighederne. Du ved, at der er nogen højere oppe i systemet, der slår ned på dem, og fordi de tilfældigvis vokser op, hvor de er, så havner de i alle mulige kriminelle situationer. Skal de så også slippe for straf eller hvad? Eller er personlig ansvar kun noget, der gælder nederst i fødekæden? Er det sådan, det virker? Nå, men nu siger bare lige, at det kunne jo være, at myndigheder, politikere, politiet og sådan noget, måske, det er en helt sindssyg idé, måske de opførte sig lidt anderledes, hvis der nu var en form for konsekvens, når man gjorde noget lovligt. Måske. Altså måske. Jamen, jeg ved det ikke. Det er en teori, jeg har. Der er lidt procesrisiko på det her forslag, lad os sige det. Kan der en rigtig god uge at bevare min bare røv? Og så er der stadigvæk billetter til de tre sidste shows med Demokrati. Det er i Aarhus, det er i Odense, det er i København, det er i maj. Du finder din billet på michaelschut.dk.